Vil man lære at stå på ski, så skal man finde en flad pist som denne her. Så skal man kigge sig til siden, så køre lige ned. Og så på et tidspunkt rulle op på kanten og gør ikke andet. Så drejer skien. Og man får ret meget ud af pisten, fordi man kommer hele vejen op igen. Altså, kør lige ned på fladeski, rulle op på kanten, læn dig en smule frem og vente. Det kræver tålmodighed. Læg mærke til, at jeg gør intet for at få skien til at dreje. Det er skien, der laver hele arbejdet. Jeg kommer den bare op på kanten, og så drejer den selv. Det er for let. Det er for let at få en karmingski til at dreje. Det er faktisk lettere, end det er at gå. Der skal man løfte benene. Skal ikke gøre noget. Bare kom her, og så drej over på foden. Op på kanten. Og rundt. Powder! Wait on your front leg! Gør det aldrig. Bella donna! I need the money. Jeg ved godt, jeg har sagt det før. Super! Forza Italia! Tag det, børn. Ski, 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 ski.